Velkommen til Jules Minde Marina. Båden her, en Impala 36 fra 86. 11,0 meter lang, 3,60 bred, stikker 91. Hvis vi lige kigger på, hvad det er for en båd, og hvad der er udstyr. Rullet forsegl. Der er specielt lavet platform her foran med anker. Som er elbetjent. Så her. Og betjeningen sidder her. Gasinstallation. Lang kæde. Udtag til holdingtank. Hernede er der afbryder til gassen, styret indenfra. Pæn og velholdt. Træværket er i orden. Sprayhutten er renoveret vinteren mellem 2020 og 2021 med også ny kant. Easy jack til storsejlet. Og spillen her, Andersen spil. Badeplatform med stige. Bostorrum. Hernede. Der kan vi også se styringen til rattet. Det er ikke med kæde, det er direkte. Betjening til motoren. En Yanmar, også fra 86. På båden er frem. Der er også renoveret og i orden med skiftet syninger. Vi har plotteren her. En BRG Søvs 2. 7 tommer. Så har vi selvstyren. Raymarine. Glasluge. Også foam. Vindmåler. Dybdemåler. Koblet sammen med plotteren, så den også viser vinddata osv. Så der er server på, og en mere 2000 netværk, hvor det hele er koblet sammen. Ny VHF, installeret også her i vinteren frem til 2021. En BRG med AIS modtager. Elpanel. Udskiftet i nyere tid. Den er fornuftigt lavet. Og ellers diverse tankmåler, køleskab, Webasto, fyr. Lader sidder her nede. Almindelig radio. Og ellers er der to agterkabiner. Der er en stor en herinde. Herinde der ligger cockpit-teltet. Og en lidt mindre herovre. God plads til en. Eller to mindre børn. Her er kogepladen skiftet. Det er den også her i vinteren frem til 2021. Der er kommet mikrobølgeovnen ind.
Der er bare en mulighed for at tænde for varmvandsbeholderen. Der er selvfølgelig koldt vand, der er også varmt vand og tryk. Og den kører både på 230 volt og på motor, når den kører. Hernede sidder betjeningen til gassen. Og man slår den til og fra. Der er installeret nyt LED-lys i hele båden her i foråret. Fjernsyn. Og sovepladser herinde. Toilet. Holdingtanken er skiftet efter året sidste år, det vil sige 2020. Der er kommet elektrisk toilet også på. Betjeningen sidder her. Også kold og varm vand. Der er jo også kold og varm vand op i cockpittet med en lille bruser til, når man har været ude at bade. Hønderne er ikke nye, måske lidt de oprindelige. De er professionelt renset sidste år, også i 2020. Ellers utrolig pæn og velholdt. Rigtig pæn i træværket. Bliver præget af at være behandlet ordentligt. Køleskab. Motoren sidder her. Heroppe sidder gasalarm. På lille alarm. Røgalarm. Indslukker foden. Tre små af de her 112 spray indslukker, man også kan få. Skulle der have interesse, er I velkommen til at give mig et kald. Søren Gråbak, 25 44 43 12. 25 44 43 12. Svar meget gerne på spørgsmål. I annoncen vil I også kunne finde en udførlig udstyrsliste.